bestilte kinden og parfume i hans tøj. Selv en retarderet kunne for fanden se han løg. Selv dine veninder til din fødselsdagsfest viste ham, hvordan man redder hurtigt på en hest. De folk, du holdt dig til, var dem, du tog at spørge, fordi de sagde det som det var, det ville høre. Men det er sjovt, skal det dem, der gælder alt, for dem, der venter ryggen, hvis I er der, når det kan. Thank you.